Vitex, seriøst, tag det af! Du kan kraftedeme ikke blive ved med at have skud i den bøsse der. Det er sådan noget reload hack på, du har. Altså, det er klik. LOL, Vitex! Seriøst! Jeg mener det, hvis du har en eller anden form for hack, ikke? Og så tag det fucking af. Du har no rec... Du har... Hvis det trøster Vitex, så synes jeg ikke, du hacker. LOL! Du er så fucking klam, Vitex! Helt seriøst, og jeg mener det! Du er der hele tiden! Ej! LOL! Åh, der var lag der. Fuck, du lækker! Der var lige lag der. Jeg skød også på dig, så... Prøv at se det der, Vitex, og du sigter ikke engang ind. Hold. Tryk dig så. Jamen prøv at se, du har kraftedeme. Du har sgu no recoil hack. Du har. Lorte pistol. Prøv at se! Altså Vitex, det der, det er helt seriøst. Prøv at se, du er så klar på, at jeg kommer! Hold nu kæft. Nej, men jeg er pisse irriterende over det. Du ved... LOL, ser du? Du har jo fucking et eller andet på. Seriøst, Malte, du bare... Nej, men jeg mener det helt seriøst. Og det er fordi, du ved, at vi tre, vi spiller. Du går bare og glor mig, ikke? Igennem den der fucking... Nej, det bliver last kill. Ej, men det du gjorde der, ikke? Og det var kraftedeme klamt. Og nu gider jeg ikke spille der fucking lort, Perk. Mere end det er så fucking nederen.